get to teach a whole lesson all by myself. And I'm gonna teach something relevant, something modern. The internet. The internet is really, really great. For porn. I got a fast connection so I don't have to wait. For porn. What? There's always some new site. For porn. I browse all day and night. For porn. Hold kæft, hvor bliver det godt det. Vi skal have børneteater, og vi skal have... vi skal have champagne, og vi skal have gang i den. Det er bare så hyggeligt, vi skal. Jeg glæder mig så meget. Og først det lige kommer tilbage, det er fantastisk, det her udrettet. Det er simpelthen fantastisk, det her. Hvor fanden bliver de, ikke? Det er sgu da over en halv time siden, de skulle have været her. Hvor helvede bliver de, ikke? De var der. Fedt. Vidste I, at gennem min gymnasietid, der prøvede vi faktisk mange ting. Eller gymnasietid. Jeg har jo gået i gymnasiet, men så startede jeg jo så på HF i stedet for. Det var faktisk en fed tid. Der er både optur og nedtur. Jeg gik i klasse med sådan en masse mennesker, de vil bare fucking succesrige, mand. Mand, I hørte sgu da udmærket, hvad manden han snakkede om, ikke? Det gør vi da ikke. Hold nu kæft, mand. Altså, du fatter jo aldrig en skid, Line. Det er ikke utroligt med dig. Fuck dig. Slap nu af, for fanden, Line. Jeg gider fandme ikke mere ved de pis, mand. Fucking kylling. Hey, du skal kraftedeme ikke have mig en fucking kylling, mand, når du selv sidder derovre i hjørnet af en fucking buks. Det er sindssygt. Amen. Altså, hvad hedder det? Der var vi ikke i klasse med en, der hedder Maria, ikke? Hun blev fotojournalist for, hvad hedder de? National Geographic. Og hun rejste så rundt i hele verden, ikke? Så det er nok forhindret hende i at komme, selvfølgelig. Og Line, hun er blevet direktør for Sonofon. Så selvfølgelig kan hun da heller ikke komme, fordi at hun har jo ikke tid til det. Nej, det er jo til, selvfølgelig. Mads Kold. Jeg kan selvfølgelig heller ikke komme, jo. Han er blevet succesrig på alle sine lortereklamer. Fucking lortereklamer, mand. Min bare røv. Skål. Og det er så fucking succesrig alle sammen, mand. Altså, jeg ved ikke lige, hvad fanden de grænder at lave. Nu har gået 2 timer. Og de er stadig ikke dukket. I alle der hun har fået en masse børn. Hun er bare glad og lykkelig og alt muligt. Ja, det er det jeg ved. Og så sidder jeg her som en anden bubs og kører rundt med min eget børneteater. Men bare røv. Børneteater. Nej. De skulle fandme tage at komme ind i børneteaterbranchen. Der var sgu da mindst tid til noget. Børneteater, det er sgu da noget af det fedeste i hele verden. Hvorfor det ikke? Hvorfor glor I sådan på mig? Jeg er da værd med at glo sådan på mig. Jeg skulle da ikke gøre ved, at vi var ved at gå konkurs og alt muligt. Gider I godt lige slappe af? Ja, jeg ved sgu da udmærket godt, at vi ikke har så mange jobs lige i øjeblikket. Det er også ham Jakobs skyld. Det giver en 5 måneder i jorden. Fordi vi har startet den der børneteaterbranche sammen. Bare røv, mand. Så sidder han der, så tager han alle pengene, og så stikker han af til Brasilien. Skål. Hold nu din kæft. Hold nu din kæft.
undervisningsformen, synes du selv, den var god, eller følte du ligesom, at du blev nedrakket i alt, hvad du sagde, og synes bare rent sagt, du var noget lort? Det vil jeg bare gerne lige spørge om. Ej, men altså personligt, så synes jeg jo, HF, det var klart den fedeste, fordi at HF'erne, de er ikke så travlt, og der er ligesom mere tid til at komme igennem alle de der ting, der er. Pensummet i hvert fald. De giver så meget, altså da jeg gik på gymnasiet, der gik alting meget stærkt. Og slet ikke tid til at stoppe op, fordi at der var nogen, der faldt af vognen. Sådan var det bare. Nå, men skål ko. Hvad synes du var den bedste lærerform der? Altså, hvad ved jeg, ikke? Hvad den bedste undervisningsform på HF var? Brutus. The Wombat. Ja. Jamen altså, det var jo klart, fordi at vi som personer... ja, hvordan forklarer man det? Det var jo klart det, at der var ligesom bare tid til tingene, ikke? Hvor man ligesom følte, man var med hele tiden. Og de ligesom gjorde klar fra starten af, at man havde tid til det hele. At der var alle de der forskellige måder, man kunne lære at læse lektier på, og dem prøvede de virkelig at køre igennem med en. Og og så tog de sig virkelig hånd om en, og syntes, man var varm. Det var der ikke ret meget på gymnasiet, må jeg indrømme. Nå, men også skål til dig så. Kør det! Når jeg bedst har lært noget, Carlson. Ja, det er nogle situationer, hvor jeg for eksempel har siddet og haft debatteret med de forskellige, fordi at man får meget mere ud af undervisningen. Jeg er ikke særlig god til at læse mig, så indrømme. Det er mest derfor, jeg har hoppet over i børneteater. Men jeg tror, at det mest, når der var debatter, at så følte man ligesom, at man kunne det der. Og når det blev forklaret tydeligt, og man ligesom fik en chance for at være med og få skrevet en masse ting ned, for det simpelthen altid gå tilbage og tænke, nå ja, det var det, der skete der. Ja. Så undervisningsformen, hvis man debatterede, var meget god. Hvis man bare sad og lyttede, så var den ikke så god. Gruppearbejde var også ganske udmærket. Nå, men skål. Synes du, at det fungerede godt, eller? Jamen sammenhold, det fungerede faktisk meget godt i forhold til det, jeg har oplevet før i forskellige klasser. Jeg husker specielt vores klassefester, hvor Borup og Kasper, de bare sad og snævede over i hjørnet derovre. Please. Go, baby. Hvad fanden er nu det? So much. Carsten er nu ved Det at få kraftigt fat. noget Jeg gris, gider ikke hver ikke eneste gang. forstå Det er kraftigt nu. med en anstændig klasse, baby. Hvad det der? Jeg kan også dansk. Kraftigt med utroligt med jer to. Så sidder I bare der også. Lad nu være. Lad nu være for fanden. Du er simpelthen en pervers støder, du er. Kraftigt med at lægge an på hende. Jeg synes ikke, du kan være bekendt. Det synes jeg bare ikke, du ikke kan. Du kan ikke være bekendt. Af undervisningsmidler, synes du så, at de havde nogle ordentlige undervisningsmidler, eller synes du bare, at det var noget rent lort, rent ud sagt? Undervisningsmidlerne, de var generelt noget lort. Altså, jeg kan bare nævne en historietime, vi havde på et tidspunkt, hvor jeg ikke engang kunne se Berlinmurens fald. Og jeg vil da gerne vide, hvornår Berlinmuren faldt. Selvfølgelig ved jeg, hvornår Berlinmuren faldt, men jeg vil også gerne vide, hvad der er sket efter Berlinmuren. Det er et bog fra 1978, og jeg aner ikke engang, at den kunne ikke engang fortælle, hvornår Berlinmuren var faldet, fordi Berlinmuren faldt i 1989. Så umiddelbart vil jeg sige, at de skulle faktisk dengang have gjort deres undervisning bedre. Det synes jeg. Ja. Men, hvad kan vi ellers nævne af ting, som ikke rigtig fungerede efter hensigten? Jo, altså det der ligesom lag i det var, at så får man nogle ting udleveret, sådan nogle ark og sådan noget, ikke? Altså det er fint nok. Men ting, der er unødvendige at tage op, det bliver simpelthen taget op. Så der var simpelthen ikke tid til det. Det blev simpelthen taget op, så mange af de ting, jeg kunne have lært gennem HF. For hvis jeg har haft bedre uddannelsesmæssige ting, som bedre bøger, det vil faktisk have gjort meget mere med mig.
Trick or treat, you say? I'll be the trick. You be the treat.